Jeg hedder Nanna Pørtner. Jeg er uddannet konditor, og jeg er uddannet konditor i den gamle skole, og mit hjerte banker helt klart for de klassiske gammeldags kager. Hej Nanna, hvad skal vi lave i dag? Vi skal lave en kaffekage. Lad os glæde os til. For at lave en kaffekage, så starter Nanna med at putte smør i kedlen. Hvad kommer du i der? Sukker og brun farin. Godt. Kedlen på røremaskinen hæves, så røremaskinen kan køre sikkerhedsskærmen ned. Røremaskinen startes, og hastigheden sættes op for at røre kaffekagens ingredienser sammen til en samlende masse. Hvis dit smør ikke er helt så blødt, som du gerne vil have det, eller du godt vil spare lidt på røretiden, så kan du altid tage en flammekaster og så varme på ydersiden af kedlen. Dengang jeg stod i lærer, så havde vi faktisk husholdningssprit, så vi havde altid sådan en lille pude stående nedenunder. Og så havde vi husholdningssprit i og en tændstik, og så stod det der og kørte. Det var dejligt. Det var før mikrobølgeovnen. Ja, nu er den ved at være her. Det er simpelthen kørt blødt og hvidt og er fordoblet i størrelse. Så skal jeg have i. Jeg tager lige den der smør der. Kører til ned i opskriften. Kommer æg i lidt ad gangen. Og kører helt stille, så æggene ikke soufflerer op. Det har vi ikke brug for. Stille og roligt. Fordi vi har bagepulver i, vi vil ikke have at æggene soufflerer op, så det er helt stille. Man må godt lige give den en enkelt gang til allersidst, så man er helt sikker på, at det blander med sammen. Men ellers stille og roligt. Kedlen køres væk med en ergonomisk lift for at skåne ryggen, undgå langvarige slid og dårlige arbejdstællinger. Det er håndkraft. En god fadskrammer. En god kravler. Foliebakkerne bliver sprayet med smør, så kaffekagerne nemt kan tages ud af formen, så de er klar til at blive skåret ud til hotellets gæster. Håndfuld nødder bliver tilsat på toppen af kaffekagen for sidste finish. Og det er 850, og så 50... Så en håndfuld. Hvad? Og så en håndfuld. Ja, og så en håndfuld. Det er meget præcise mål. Ja, ja. En håndfuld, ja. Hvor lang tid skal det bage? Du ved jeg omkring 35.